Og var det så sådan, at din bror og din søster, de døde af det, inden du selv fik det, eller hvad? Ja, det gjorde det. Okay. Og en har jeg aldrig selv været bange for at få kræft, men det kom jo som en tyv om natten, vil jeg sige. Så havde jeg den her røde plet på benet, som jo så var noget alvorligt, som jeg ikke, selvom jeg egentlig havde spurgt ind til, det var alvorligt. Så det var et chok, og jeg fik til beskeden på mit arbejde og over telefonen, så jeg sad bare og kiggede på min chef og var fuldstændig i chok. Ja, selvfølgelig. Og for at vide, at jeg skulle på plastikkirurgisk afdeling og fjerne en stor lens af mit ben og fjerne min lymfer og ja. Okay. Så, det var, hvad sagde chefen til det? Fik du så bare fri til at... Nej, altså hun var meget... hun kunne se, at jeg kunne slet ikke håndtere det jo. Altså jeg var i chok, så vi tog sammen ned til lægen og fik så en forklaring sådan mere på, hvad der kunne komme til at ske. Ja. Fordi jeg ville jo ikke lige sådan affinde mig med, at det var det. Nå. At jeg var en standard ting, der skulle behandles. Så jeg havde brug for lige at tænke. Ja. Ja. Og nu virker du så til at være frisk og rask i dag. Ja. Men hvordan klarede du dig igennem sygdomsforløbet, og hvordan gik det? Ja, jamen altså det er jo gået rigtig godt, altså, og det handler simpelthen om at jeg har, selvfølgelig er det svært og helt... Jeg tror, jeg tabte det. Ja, det er okay. Det er okay. Det var også et meget, meget åbent spørgsmål, jeg fik stillet, så det var heller ikke fair. Men det var mere for at høre sådan lige ganske kort historien, hvordan du blev rask. Ja, der er rigtig meget fortællelse, og det er derfor, jeg sidder sådan lige og tænker, hvad kunne være mest centralt at fortælle. Ja. Jeg vil sige, at det jeg valgte at gøre, det var, at jeg valgte at tage til Grækenland, fordi der kunne jeg få den blideste behandling, tror jeg, i virkeligheden. Okay. Så det var egentlig det, jeg valgte, fordi at jeg ønskede ikke at beslutte på et meget tidligt tidspunkt, at jeg ikke skulle være en grøntsag. Altså jeg følte mig egentlig rask, men jeg vidste, der var nogle ting, jeg skulle lave om i mit liv, men jeg løb meget på det tidspunkt, og hvis jeg nu skulle igennem den her standardbehandling, lavet i Danmark, så kunne jeg risikere at få sådan et stort ben, og det var jeg ikke rigtig interesseret i. Jeg har jo mange år at leve i nu, og vil gerne være hel. Ja. Jeg vil gerne blive rask på den fede måde, kan man sige. Selvfølgelig. Men hvor længe var du så væk fra familien, hvis du var i Grækenland og blev helbredt? Jeg var faktisk væk 2,5 måneder. Der var jeg væk, ja. Så, og på et tidspunkt i Grækenland, der bliver det også for meget for mig, fordi at, det er hårdt at være i en fremmed kultur, og godt nok boede jeg hos min bror, men jeg følte mig alene, og jeg kunne ikke tale sproget, altså det var heller ikke altid, de kunne tale engelsk og sådan noget. Ja. Og jeg var også, når jeg sådan tænker tilbage, var jeg ret stresset i mit hoved, så for mig selv at tale engelsk var også en udfordring. Ja, men så sker der det på et tidspunkt, at vi er nødt til at stoppe behandlingen, og der er jeg lige ved at tabe modet, eller jeg taber sådan set fuldstændig modet, og jeg må bare have min familie derned. Okay. Og det er virkelig der, hvor at jeg har fundet ud af, hvor vigtigt det er med den her kærlighed, og jeg husker tydeligt, at de står der i lufthavnen med nye sko, og bare duften af dem, og min mand og mine børn, det var simpelthen bare der, hvor der var kæmpe kick og kæmpe livsmod, jeg fik. Og så var vi sammen i en uge, hvor jeg jo så ikke var i behandling der. Og det var fantastisk, og det gav mig mod til at komme videre, så jeg kunne gøre behandlingen færdig. Men var det, altså, som du siger det, var det, altså, det gik ned ad bakke, og du kunne ikke rigtig se det ud af det, og så kom familien, og så den der kærlighed hjalp dig igennem? Fuldstændig. Det var ligesom, du ved, først var der ved at blive slukket for knappen, og så blev der simpelthen tændt fuld blus. Det var simpelthen det, jeg oplevede. Ja. Altså, det var fantastisk, det kom. Super. Ja. Så hvor meget, som du ser det, effekt har det her med, at man har et godt bagland, som støtter en? Jamen det her er alfa og omega, vil jeg sige. Det er simpelthen det aller vigtigste, at man har nogen, man kan regne med, og som støtter en næsten lige meget, hvad der sker, lige meget, hvad man vælger. Ja. Det er simpelthen så vigtigt. Og også nogen, der ser en som den, man bare er, uden at man er syg. Ja. Altså, at de bare er der, og giver den omsorg og knus og kys og forkæler en. Ja. Det er det, der skal til. Selvfølgelig. Nu fik du også nævnt sådan tidligere, at din søn også har været syg af det. Var det før eller efter dig? Min søn blev syg efter mig. Okay. Faktisk var sygdommen så på vej,
kort tid efter, tror jeg, må det have været, hvor han fik sig en knude på halsen, som så bare voksede støt og roligt større. Og det var jo ikke, fordi jeg ikke gjorde noget og var urolig for det, men jeg fik hele tiden beskeden, at børn får ikke kræft, og at det ikke var noget, og det var normalt at have hævet lymfeknuder osv. osv. Men jeg kom dog på hospitalet, men de tog de forkerte undersøgelser. Så, men på forunderlig vis, så finder jeg så vejen ind til hospitalet af en anden, eller ind til en læge af en anden vej. Og der får jeg jo så beskeden. Der får du ham undersøgt? Ja, der får jeg ham undersøgt, og min tvivl er rigtig begrundet, at det er galt. Okay. Så jeg husker tydeligt besøg, hvor min søn, lægen han spørger, er du rask, eller er du syg? Spørger min søn, og min søn han siger, jeg er rask. Ja. Godt, hold fast i det. Yes. Og så vender han sig rundt til mig og siger, jeg skal sørge for, at der bliver sat en masse ting i gang, så I kommer på Rigshospitalet hurtigst muligt. Havde du nemmere ved at kapere og håndtere, at din søn pludselig havde fået kræft, nu du selv havde været igennem? Ja, det synes jeg. Helt klart. Altså, vi kunne meget... Altså, nu lyder det sådan... Selvfølgelig er der hele den her proces, men man lige sådan skal... Altså, det her vakuum af sorg og tvivl og forskrækkelse over hvorfor og alle de her ting. Selvfølgelig er der det. Men så ligesom er jeg sådan rimelig hurtig til at komme på beatet, og så sige, jamen okay, hvad kan vi gøre så? Ja. Og der ville jeg jo både tage til udlandet og alt muligt. Jeg ville ikke have, at han skulle have kemo, men det er faktisk noget, min søn han selv siger til mig, at mor, du skal ikke være så urolig. Jeg vil gerne have det kemo, jeg vil gerne være sammen med jer. Ja. Så det vælger vi så, og så kombinerer jeg det så med råd fra en engelsk læge, som har arbejdet med cancer, en der hedder Rosie Daniels, i over 30 år efterhånden. Ikke? Ja. Og så laver vi simpelthen en plan for, hvad for nogle vitaminer og mineraler han skal have før, under og efter kemobehandlingerne. Og det kommer til at virke rigtig godt. Så jeg laver sammen med min mand og familie, laver vi simpelthen en sundhedsplan. Ja. Og den her sundhedsplan, altså en madplan og en sundhedsplan, og sundhedsplan, den rummer så alt det her omkring, alt det udenom. Altså vi for eksempel har madkurve hver eneste dag, og hvad er det for nogle ting, der gør ham glad, at han skal se... Han vil gerne se fjernsyn og sådan noget, og det er også fint nok, men man bliver lidt sløv i bolden af at se fjernsyn hele tiden, så vi finder nogle gode bøger, og vi sætter sådan nogle ting op, som glæder ham. Og han vil rigtig gerne have sin farmor, hun er der, når han kommer hjem fra kemobehandlinger. Så vi sætter sådan en ramme op for hvad er der sjovt, hvad synes jeg er sjovt, eller hvad synes Sigge er sjovt. Yes. Så vi har mange ting i spil i forhold til den sundhedsplan. Vi får tænkt det igennem. Ja. Nu hedder den her kommende bog Glæde, styrke og livsmod. Ja. Og hvorfor har du valgt den til? Jamen fordi, at det, der er rigtig vigtigt i alt det her, det er jo, at livet er jo også at være syg nogle gange. Nogle bliver bare desværre mere syg end andre. Ja. Og man siger, at vi har selvfølgelig været udfordret rigtig meget, men der, hvor jeg virkelig sådan føler, eller grund til at have kaldt det glæde og livsmod, det handler om at være i situationen, og være i det nu, som er. Så kan man faktisk få noget rigtig godt ud af det. Ja. Og det synes jeg faktisk, vi fik på rigtig mange måder. Og jeg kan i hvert fald sige, at min søn, han har sagt til mig her bagefter, mor, at jeg troede slet ikke, jeg var så syg. Nå, ja. Og det var fordi, at I har sådan vi har værnet om ham og hygget om ham og haft, så han ikke har følt, at han var sådan. Og jeg kan fortælle også en historie fra det, da han skulle have sine sidste 4 behandlinger. Der vælger vi så at være på noget, der hedder Ronald McDonald's. Vi bliver behandlet i Sverige, fordi der ikke er plads i Danmark. Så er vi på Lund Hospital. Og der er vi så over, og der er hele familien samlet, da han skal have sin sidste. Og det er simpelthen, jeg kan se på ham, det er også det her boost, der sker, den der helende kraft, der kommer til ham. Og han får også, der bor man nærmest som sådan en familie sammen med nogle andre familier, der også er der også er syge. Ja. Det er et rigtig, rigtig fint sted. Men der kan vi sådan være der helt tæt med ham. Det har vi også været derhjemme, men det er på en anden måde det her. Og vi ved, det er sidste, så vi laver sådan en lille fest ud af det. Ja. Og han får en fin brev fra os og en gave,
Så man får faktisk de her bling-bling-øreringe, selvom jeg ikke sådan lige synes, det var det fedeste. Men det var det han bare ønskede her. Yes. Så det fik han der. Lækkert. Her til allersidst, hvordan har du et godt råd til, hvis jeg eller seerne er pårørende eller selv har kræft? Ja, jamen, jeg vil rigtig gerne sige, at det der med at have planen som anker og glæden som drivkraft, det er rigtig, rigtig vigtigt. Og så leve i det nu, der er, og få det bedst muligt ud af det. Ja. Fordi at vi kan gøre rigtig meget selv. Ja, når vi er positive. Og lige nøjagtigt. Og så kan man jo vælge, om man vil have alternativ eller etableret. Ja. Det har jeg ikke nogen præferencer på den måde. Jeg tror, du har fuldstændig ret i, at hvis man er positiv og holder sammen og viser kærlighed over for hinanden, jamen, så er kroppen bare mere modtagelig for hjælp og af den slags, man nu måtte ønske det. Ja. Så Chili, tusind tak, fordi du ville komme her og fortælle om det. Det var super spændende. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Yes. Det var det der med tiden, der stressede mig. Hvad var vigtigt? Ja. Så blev der lige lidt mange ting, jeg sådan tænkte, gud, hvad var vigtigt nu? Ja. Men altså, det gjorde ikke noget som helst. Nå. Altså, jeg fik jo også kørt den over på, at det var min tur. Så. Det var det også. Det lød meget godt. Ja, det var lidt. Hvad så jeg havde det nu? Hvad skulle jeg nu? Så det gjorde du bare rigtig fint.